Hej alle sammen, velkommen til den her YouTube-video her. Jeg har et kendt lykkehjul med, som jeg plejer at bruge, da jeg har lavet Fortnite-videoer, hvor jeg laver nogle challenges. I dag, der laver jeg altså en challenge, hvor at draft, eller lykkehjul, bestemmer min draft. Dog er der nogle små ting, der er valgfri. Plus, hvis I kan se, så er der en sort prik, der kører rundt. Så står der 4600 FIFA points, hvis den lander på den. Så husk at se den her video helt til ende, hvis det er, du gerne vil vinde de her 4600 FIFA points, hvis jeg lander på den. Lad os bare komme i gang, og alle sammen, hvis I er helt nye på kanalen, så husk alle sammen at like og subscribe. Og så lad os se. I håber selvfølgelig, at jeg rammer den der 4600 FIFA points, så jeg kan give det ud til jer. Ja, lykkehjul bestemmer min draft. Lad os bare komme i gang. Vi skal have fået fat i, det er en formation, og lad os klikke lykkehjul her, og se hvilken formation vi skal have. Øj, det var tæt på et allerede FIFA points. Og vi får nummer 5. Okay, nummer 5, så vi skal tage, hvad hedder det nu, formationen her. 5-3-2, vi skal spille femmandsforsvar som land. Jeez. Okay, vi får her Mané, vi får Musatovi, Sabata, Sitek og Bruno Fernandes. Vi vil gerne have Mané, han er fucking varm, jeg elsker Mané. Okay, hvilken en skal vi vælge her? Og vi tager, nummer 3. Ej, der er no way. Det bliver faktisk den dårligste spiller, jeg skal vælge her. Det bliver Sabata. Ikke så godt, ikke så godt igen. Vi prøver. Angriber nummer 2. Angriber nummer 2, hvilken en får jeg? Eller det bliver så ikke angriber nummer 2, kan jeg så se. Men det bliver altså nummer 1, vi skal vælge her. Det bliver Verratti. Verratti her på midtbanen. Okay. Ikke dumt, ikke dumt. Vi må lige se, hvad vi ender med at få. Så jeg ved, hvad jeg skal spille med. Og det næste bliver, kom nu lykkehjul. Oj, vi kommer på en valgfri her. Jeg tror, vi må tage Dembélé her. Han er spiller i den franske liga også, så det må gøre et eller andet. Okay, venstre bak. Lad os se, hvad vi skal have her. Kom nu, giv mig en eller anden... Alex Telles. Hold da kæft, det kort. Robertson, der er Joao Cancelo, der er Mendy. Det er faktisk gode forsvarsspillere. Please, ikke giv mig nummer 4. Ikke. Hvis det er nummer 4, så er det GG. FIFA points. Nej. Mendy, det kan vi godt bruge. En fransk, det kan vi sagtens godt bruge. Mendy, ikke dårligt. Måske man lige kan gøre sådan der. Det må vi lige se på, hvordan vi lige gør til den tid, når det er. Okay, lad os se hernede i tid til forsvaret her. Første centerback. Hvilken en kan vi? Kan vi lige få en Maldini eller et eller andet lækkert? En Diop. En klostermand Diop. Vi kan godt bruge en fransk spiller her. Så kan vi til at fitte det rimelig godt. Nummer 2. Ja, det bliver godt. Det er godt. Diop. Ikke dårligt. Hvad spiller han? Han spiller i England. Så det vil være... 4600 FIFA points. Det er altså med i den her video her. Vi ramte altså 4600 FIFA points. Vi landede altså på 4600 FIFA points, hvilket altså betyder, at jeg skal give jer 4600 FIFA points. Det I skal gøre, det er at like den her video. I skal subscribe. Og så skal I selvfølgelig følge min Instagram. Og det aller sidste, skriv ned i kommentarfeltet, hvilken yndlings fodboldspiller er jeres. Og så er jeg automatisk med. Og så finder jeg en vinder om min uges tid, og så skriver jeg til jer på Instagram. Og med det, så tænker jeg, at jeg får et valgfrit. Ej, hvor er I pisse heldige, mand. Det mener jeg seriøst. Og så får I selvfølgelig lige 4600 FIFA points. Amen, altså, come on lige, ikke? Kæft, I er heldige, mand. Håber jeg fandme, hvis det er ham, der vinder, han pakker noget virkelig, virkelig godt. Vi får en klostermand, vi får en Baratta, en Cody, en Smalling og en Nikolajsen. Og det bliver en nummer 5. En dansker. Og... det er uheldigt. Vi kommer til at tage klostermand. Det næste her. Vi vil gerne have Alexander Arnold. Vi vil gerne have Alexander Arnold, not gonna lie. Nummer 5. Ja. Rigtig godt. Alexander Arnold. Vi må lige se, hvordan det her det kan fedt på en eller anden sjov façon. Så skal vi ned til reserverne. Please. Jeg skal stadig have nogle bedre angriber. Der er Upacano, Di Maria, Kuluskevisk, eller hvad han hedder. Han har virkelig også et OP kort. I nummer 4. Ej, jeg kan ikke bruge nummer 4 til noget, jo. Jeg kan ikke bruge 4 til noget, det er James, og der spiller vi altså med Alexander Arnold. Vi skal også have en målmand. En målmand her. Ikke så godt udvalg af målmand. Hvorfor får jeg ikke icons? Hvorfor får man ikke fuld icon igen, som man plejer? Eller som man har gjort på et tidspunkt. Det er en nummer 5 igen. En Ocha. Ui, der får vi altså en icon, som jeg spørger om. En Dembélé er der også. Jao Felix, det her det er faktisk gode kort her. Please give mig Thierry Henry. Ej, det er lort. Der er no way, jeg får det dårligste kort igen. Jeg får legit det dårligste kort igen. Usabal. Yikes. Det kunne altså været godt, det der, hvis jeg lige fik Thierry Henry. Iniesta. Barcelona-legenden. Skal vi have Barcelona-legenden, eller hvem bliver det? Det bliver en etter. Det bliver Ansaldi. Donnarumma eller Griezmann. Kom nu. Donnarumma eller Griezmann. Nummer 5. Ja. Team of the year. Donnarumma. Direkte på holdet. Jeg håber virkelig, virkelig, at jeg kan få... Okay. Der er Werner. Der er Henry, det er de tre, det er to eller tre, kom nu. Nej, så får jeg fandme en femmer. Ej, det
Fuck, det er løgn, mand. Og Werner og Henry på samme ting. Okay, her har vi lidt Davies. Vi har Diaby. Harvest her kan vi også bruge. Vi får en valgfri. Vi får satan med en valgfri. Jeg tænker, vi tager Chelsea-manden Havertz. Det ser varmt ud, det kort der, synes jeg. Og vi har, oh my god, de her. Oh my god, vi har Vinicius 99. Det er alle Champions League-kortene, der kommer frem. Vil vi gerne have Mahrez eller Vinicius? 2 eller 5? 2 eller 5? Kom nu. Vi får valgfri. Yes. Okay. Nu skal jeg lige tænke mig om her. Vi har ikke noget La Liga, så det må være Mahrez. Det begynder at forme sig rimelig godt nu. Vi får alle de gode kort nu. Der er Smith Rowe, der er Tekno Hamani, der er Tonali. Også nogle varme kort. Lad os se her, vi kunne faktisk godt bruge Smith Rowe der. Hold, hvad laver den? Nå, nu kom jeg til at tage, I don't know, hvorfor den lige kom til det der. Nå, lad os se her. Nkunku, Fernandinho. Okay, lad os se her. Det er ligesom controlleren, den tager for sig selv, men Nummer 4, Fernandinho. Okay. Næste her. I mean, vi kunne godt bruge Carlos Alberto, på grund af, så får vi lidt mere kemi, faktisk. 2. Kom. 2. Ja! Ja, Chaksa. Så er jeg sgu nødt til at fjerne dig, Alexander Arnold. Men så kan du få blive skiftet ind. Der er Reguilón. Det er ham den eneste, jeg tænker, vi lige kan bruge til noget. Reguilón. Kom, giv mig en valgfri her. Det skal være en 4. Ej, det bliver en 3'er. Det bliver bot. Men det er en bot, mand, vi skal have, mand. Fuck, en bot, vi skal have. Og det sidste draft her er personen. Vi kan få en Campos. Vi kan få en Alisson. Vi kan få en De Gea. Vi kan få en Coutrades. Hvilket er lige meget for dem alle sammen, fordi at jeg har Donnarumma Team of the Year. Okay. Det var altså lykkehjulet, som har bestemt. Lad os se her. Hvis jeg kan gå ind. Okay, jeg vil så sige, hvis jeg vinder den her draft her, så giver jeg ekstra 4.600 FIFA points. Det kan jeg lige så godt sige. Hvis jeg vinder den her draft, altså hele draften, så giver jeg ekstra FIFA points. Bare fordi som en gave, og som tak for, I støtter mig. Han havde Cruyff, han havde Messi ham her. Så det skal nok blive spændende. Rigtig spændende. Nice, klostermand der. Nice. Mister altså lige bolden instant her. Højfan er altså en ond mand at møde, specielt her i draft. Så kører vi kraftigt. Nu kommer bussen. Nu kommer den offensive bus frem her. Bang, bang, bang. Verratti. Nej. Det er altså heller ikke sjovt for ham, han møder sig et femmandsforsvar, så han slet ikke. Hvis han ikke er god i offensiv, men han har altså gode spillere, han har. Havde han ikke op både Messi? Jo, han har Messi der, kunne jeg se. Går nu fuldstændig ind i manden. Benjamin Mendy. Ej, Donnarumma står skarpt på kassen. Mahrez. Ej, han er hurtig. Mahrez. Venstre hugget. Hvordan misser du den, bro? How? Nej. Totalani. Bang! Der er actually no way, han misser den der. Hvem er det, han har på kassen? Han har taget Messi op på toppen nu. Jeg står godt nede i forsvaret. Det må man sgu sige. Straffe! Dommer, prøv lige at give mig en straffe, bro. Jeg bliver skubbet i ryggen og alt muligt. Hvad fuck er det for en lortedommer, det der? Headshot ind. Nej, der skal vi altså gøre noget mere ud af med den bold der, Verratti. Muren for Odense, kalder de mig. Så løber vi kraftigt med, hvem er det her? Sabata. Laver lige sådan en ball roll ind til... Han redder alt, bro. Benjamin Mendy. Ind over. Der er ikke nogen ind over, præcis. Nej. Klostermand mod Messi ind ved en nu. Oh my god, Kloster. Hvordan der ikke er mål i den her kamp, det forstår jeg simpelthen ikke, jeg ikke har scoret endnu. Det er jo fuldstændig absurd. Ej, det der, det er kraftigt ufortjent, det mener jeg seriøst. Det er jo fucking ufortjent. Kom nu, jeg kan stadig nå det. Bolden er rundt, så længe bolden er rundt, så er kampen åben. Mate, han prøver fucking at trække tid nu. Ej, han er seriøst ulækker. Der er no way, han prøver at trække tid og sådan noget der. Det kan jeg simpelthen ikke tage seriøst. Yes! Seriøst! Riyad Mahrez, kom nu lidt altså. Det her, det er altså for jer, jeg vinder den her draft der, gutter. Så er der altså 4.600 ekstra FIFA points til jer. Nej, han har fucking smidt Cruyff på kanten nu. Så vil jeg tage med en næsten god bold. Luk ham, nice. 77 minutter spillet. Nej. Altså, kom nu forsvar. Det gør han ikke. Ud med dig, fik Donna. Altså, hvad er det for... Hvad skal du lave en udskiftning nu? Der, Zapata. God bold her til Zapata. Skyder langt udefra. Han spiller altså mod en, der har 79 i kemi. Og Maiden her, han har altså over 100 i kemi. Så alle hans spillere, de kan altså bare finde at spille bold. Rødt kort. Nej, der er ikke rødt kort, eller hvad? Der er gul kort simpelthen. Det var ikke engang meningen, at jeg skulle gøre det her. Den redder du også, Lafont.
altså hvad? Jo, millimeter for at få den bold der. Altså hans mål med Messi var jo noget af det heldigste jeg har set. Han har skiftet Messi ud endda med Joao Felix. Han er så elendig ham her dog. Nej, der er no way, vi skal jo i overtid med ham her. Hvis jeg bare havde, altså hvis det var jeg havde lavet en helt normal draft, ikke? Så havde jeg renset ham her fuld. Så bliver jeg skubbet i ryggen og alt muligt. Jeg kan ikke nå at aflevere. Okay, vi skal i overtid 1-1. Oh my god. Nej. Altså, hvad er det for en heldig bold? Vi er nødt til at sætte den lidt offensiv nu. Hvad er det for en heldig bold, han får der, bro? Og det kan jeg simpelthen ikke arbejde med det der. Han har scoret 2 heldige bolde, altså. Det synes jeg virkelig ikke er ret fortjent ham her. Ja tak, mand. Is fucking kødig. Laver lidt ball roll, så han tror jeg afleverer den, og så bliver forsvarsspilleren helt bamboozlet. Hvad laver min midtbanespiller også? Nej. Oh my god. Oj. Nå ja, men så får du lige sådan en stikning med Johan Cruyffer. Fordi han har en eller anden... Altså, hvor er det uheldigt, mand. Og hvor er det heldigt af ham. Vi skal altså ultra-offensiv nu, Godders. Now or never. Nej, det blev så never. Altså, en eller anden tæt på. Kom nu. Ej, spillerne, jeg kan godt mærke, at... Altså, kemi er en stor ting i det her spil, og nu kan jeg altså godt lige sådan, du ved, 100% godt mærke det i forhold til deres aflevering og sådan noget. De ligger ikke helt skarpt, som de, man plejer at kunne lægge dem. Og de sådan, du ved, de fumler lidt med bolden. Kom nu. Sådan nu. Jonas Barks mål. Yes! Nej, det er kraftedme med løgn. Nikate. Vi skal kraftedme i straffespark, tror jeg. Med 5 minutter igen, så scorer jeg altså lige et hjørnekasse. Ej, en sindssyg kamp det her jo. Nej, det er løgn. Det mener jeg seriøst. Der er no fucking way, bro. Når er det? Sidste angreb. Fire. Hvad laver han? What? Okay, fokus. Hvorfor løber han ud med målmanden? Fuck, man. Kig på hovedet, hvor han skyder. Venstre. Yes. Tak, der Norma. Skyder lige midten her. Duf. Hvad? Nej, men så skyder han i midten. Bro, og den redder han også. Han går den samme. Han går den rigtige vej alle gangene, bro. Og så chipper han den ind. Ej, hvor fucking tilt. Jeg blev lige glad igen, og så blev jeg lige ked af det igen. Taber 3-0 straffen. Nej, jeg kunne ikke score mod ham, altså. Hvad fuck? Nå, vi fik den dårligste, vi fik en draft på lidt mere som en lille, hør du dårlig, hvad sko du får en til? Hold kæft, mand. Nå, lad os se hvad vi får. Ej, hvor jeg er godt nok tiltet nu. Vi fik tilskuersang, yay! Der er altså en giveaway på 4.600 FIFA points, fordi at vi lader sig ramte på den på lykkehjulet, og det er jo lykkehjul, så der er en masse ting. Husk, I ved godt hvordan man deltager. Like, subscribe, følg min Instagram og skriv ned i kommentarfeltet, hvilken en af jeres yndlings FIFA spiller. Tusind tak for at se med, vi ses.